Har du travlt i hverdagen, at den her opvaskemaskine er din nye bedste ven? Med Miele's Quick Power Wash program bliver din opvask skinnende ren på mindre end en time i kombination med Miele's Ultra Tabs Multi. Med modellen her har Miele reduceret vandforbruget betydeligt, og den vasker fra kun 6,5 liter på automatic-programmet, hvilket betyder meget mindre, end det vil kræve at vaske samme mængde service i f.eks. hånden. Med startforvalget kan du forudprogrammere programstarten i op til 24 timer, og synes du, det er ekstra sjovt at spare på elregningen, så kan du f.eks. forudprogrammere maskinen til at vaske om natten, hvor der er billigere strømtakster. Det er ikke hver gang, du vasker en opvask, og maskinen kan nå at blive helt fuld. Det behøver du ikke længere bekymre dig om, da modellen her er udstyret med funktionen halv fyldning. Maskinen registrerer selv mængden af service i maskinen og tilpasser derpå, hvor meget vand og strøm, der skal bruges til at vaske den perfekt rent. På den her måde så slipper du for at skulle vente på, at maskinen bliver helt fyldt op, før du kan vaske. Samtidig så sparer du også ekstra på elregningen. Du får en fleksibel og rummelig indretning med modellen her. Blandt andet får du en højdejusterbar overkurv, som let kan indstilles i højden og vippes, så den passer til den konkrete service. Der er i alt 9 positioner at vælge mellem, så du burde uden problemer kunne finde den rette indstilling til din opvask. Bestikbakken, som sidder øverst i maskinen, er perfekt til at adskille servicen, så det hverken ridser hinanden eller dækker for rengøringen. Og glas har det med at blive udsat for alt for høj varme i en opvaskemaskine, og derfor kan du opleve, at din glas får glaspest eller får den grimme hvide belægning. Miele har tænkt på det her og udstyret modellen med en særlig glaskærteknologi, som sikrer, at dine glas bliver rengjort så skånsomt som muligt og bevarer deres flotte udseende.